Hørte nok lige. Hvad? Hørte lige her. Jo. Så. Der er lærerbesøg. Du har stillet nogle spørgsmål. Hej Magda. Hej. Hej Magda. Magda. Ja, hvad så? Vi tænkte på, vi skal ikke op i... Ja, de skal snart slukke. I skal ikke op i hvad? Vi skal kun... vi har timer i morgen, ikke? Jo. Skal vi ikke træne til Hellebjerg? I morgen eftermiddag. Ved I timer i morgen formiddag? Det er sgu fint. Magda, vi tænkte på... du har ikke sådan en dans, du kan danse for os? Eller sådan et eller andet, du kan lave en sjov aften-joke? Slet ikke nu. Slet ikke nu? Nu har jeg da set nissen. Han er hjemme. Han er taget hjem. Hvorfor? Men det er fordi, han skulle til hans mors fars sølvbryllup. Mølle. Det er sgu den særlige der, står nogle steder. Nu render jeg rundt her og tror, jeg kan ikke finde ham, og jeg ved ikke, hvor han er. Så derfor så synes jeg, det er træls. Jeg har jo selv. Nå, Hvor mange har han taget? Det ved jeg ikke. hvad nu? De har taget mine ting på. Er det helt sikkert, at han er hjemme, siger I? Ja, han er taget hjem her kl. 1 i dag. Klokken 1? Har han ikke fortalt det til jer? Jamen, jeg synes bare ikke, det stod i bogen, at han havde fri. Men så var det Ole, jeg glemte at skrive, at han, okay. at han skulle have fri. Hvor står den der? Der står noget Thailand. Hvad for noget? Det er op. Den står opladet. Nå. Det er bare... Og på lyset. Ja. Den står bare lavet op. Visker den dig? Hvad for noget? Den optager. Åbne posen. Nej, Det er ikke mig. Nej, den står op. Så har jeg den kører fra REC. Hvorfor har du gjort det? Den står lavet op. Mig.